Jamen, der var du jo. Hey. Hvordan går det? Hey, det er godt at se dig igen. Skal vi smutte derhen af? Ja. Nå, men skulle vi finde et sted at spise, eller hvad? Ja, jeg har hørt, der var en... der skulle være en Madame Blå lige herovre. Hvorhen siger du? Herovre? Ja. Så lad os da prøve at kigge derhen. Ja, der var den. Nå, der, det siger du. Ja. Damerne først. Du har da altid været sådan en rigtig drillefind, hva'? Ja. Men lad os da finde et sted at sidde. Vi kan sidde herovre ved bordene. Skal jeg være over? Ja, okay. Nå, hvordan går det så med bedtemor? Det går godt. Ja. Hun er derhjemme, laver mad, passer børnene som altid. Det er jo godt at høre. Ja. Hvordan går det så derhjemme med dig? Jamen altså, far er jo stadig på hospitalet. Nej. Det er selvfølgelig ærgerligt. Så godt. Ja. Mor hun hygger sig derhjemme med at lave kaffe og te til mig og børnene. Det er jo altid godt. Ja. Ja, i hvert fald. Nå, men skal vi se at få bestilt noget mad? Yes. Men det var da noget god mad. Ja. Og en god kaffe. Ja, det var det i hvert fald. Nu kan vi være lidt herhjemme tidligt. Det kan vi godt. Jeg har hørt, det skulle være rigtig hyggeligt. Ja, nej, det er altså bare fint herinde i byen. Ja. Der er ikke noget som en god gammeldags bytyv. Nå, men skulle vi hen mod Tivoli? Ja. Det, jeg har hørt, det har jo lige åbnet. Så det skulle være enormt hyggeligt. Jeg skulle faktisk lidt smut forbi apoteket først og hente noget medicin til min far. Ja, selvfølgelig. Han har noget gigt i skulderen. Det var da ikke så godt. Hej. Velkommen. Ja, hej. Hvormed kan jeg hjælpe dem? Ja, min far har noget gigt i skulderen. Måske kan pege på figuren i bogen foran dem og vise, hvor de lider af dårligdom. Så skal jeg anvise et middel, der kan afhjælpe problemet. Nå, så de lider af gigt i skulderen. Lad mig se. Jo, så skal de have fingerbøldråber. De er særdeles virksomme, hvor en gigten bider dem. Fingerbøl er god imod mange svagheder, så hvis de også lider af astma eller mavekramper, så vil den også virke. Ja, den hjælper sågar mod mavesår og sindssyge. Dog kan den bevirke kulde i ekstremiteterne, opkast, hovedpine, fantaserende og temporær blindhed. Jeg finder en lille flaske med dråber til. Tusind tak. Det er jo smukt. Nå, men det var da godt, at jeg fik fat i det. Ja. Det var da heldigt, du lige huskede det til din mor. Altså, nu var det så godt nok min far, men altså... Nå. Det går nok. Hvad? Er Tivoli lukket i dag? Nej. Ej, hvad skal vi så finde på? Nå, men Bo, vi må jo indse, at vi bor i en lille landsby, ikke? Så jeg vil se at komme hjem med medicinen til min far, så han kan få det lidt bedre. Men vi ses en anden gang, ikke? Hej!